Hvordan ser det ud der? Patrick? Hvordan ser det ud? Er han tæt på? Jeg kan ikke høre dig, Patrick. Når du siger tæt på, er han ude ved bilen, eller hvad? Nej, han er tæt på. Men du er tæt på. Okay. Kevin? Har du nogen fornemmelse af, hvordan det går ud af kontorbygningen? Fordi ellers så skal vi have en sniper derud, så er det perfekt. Patrick? Op på første sag. Ja, Christian, pas lige på, så du ikke dør. Hvad har vi der dækker røven? Jamen, har vi nogen, der dækker røven? Tro kan man gøre i kirken. Jeg er på vej. Ja, og jeg spurgte nemlig lige Christian, hvad fanden gang i, om bare alle havde. Om alle bare var skadet. Altså, holder ikke. Jeg kan ramme. Er det i døråbningen derovre? Der er også helt nede for gangen der. Han står lige og kigger ud af mig. Men hvad tager du ud fra? Så er det okay. Er der en arbejdsløs sniper? Nej, de er alle sammen rykket. Ja, det var jeg ringer lige. Kevin, Christian, hvis der er en arbejdsløs sniper, kunne vi godt bruge en hernede. Jeg tænker, jeg gad ikke at smutte, når jeg var den sidste dag. Nede hvor vi startede. Ja, der står en, der stikker hovedet i gang med det. For enden af bygningen. Der må også kunne lide fra porten, den første porten. Gør du det? Ja, en gang med den, der er fuldt ud. Vi er der. Ja. Og så er der en, der stikker den gang. nede i gangen. Fik du? Ja, vinden tager med det. De flyver bare. Ja. Hvad fuck sker der? Er der så meget væk derude? Ja. Højre side. Ja, man skal bøje den for meget. Altså, vi har masser af mennesker hernede nu. Så er man bare træde over. Men det var der, man bare Ja, skal på. de sidder. Fordi vi må godt have fisse på herude, må se. Men det er bare nogle stykker. Hvis kun er to, så dør det. Er du på at løbe op, okay? Lige der væk. Hvem er, hvor er målet? Ja, det er godt nok en billig en, men prøv. Men det er jo vigtigt, at vi, hvis vi rykker over, at vi så rykker videre hurtigt. Altså, vi skal jo helst lige have en nedkæmpet eller to derovre. Kan vi komme over? Ja, vi kan løbe til bilen først, men jeg vil nok vente lidt.
De står lidt og bare venter, gør de ikke? Og han ligger i åbningen. Det kommer aldrig nogensinde over, fordi de ligger også noget græsset med den anden. Prøv at se, også helt ude på højre siden. Patrick skal passe på helt ude på højre siden. Der er en, der er frit fremme nu. Ja, lige præcis. Kan du nå ham herfra? Okay. Den kan nå herovre, så det er utroligt. Nå ja, godt bok, hva'? Hvor langt vil du have den til at skyde? Spørger han. Jeg tror, han står og sigter ned derinde. Så kommer Kevin. Er der nogen hernede? Ja, jeg tror, en der stikker prøver nu. Men vi ved ikke, hvor meget. Hvordan ser det? Hvor langt har vi helt op til junkiehus og hele lortet? Ja. Så skal vi vel. De skal over på den anden side på den måde. Så En måde. Snappy og... Prøv at se, de er derude nu. Men den vind kan han ikke ramme os her. Hvad, der burde ikke komme nogen den vej der. Nogen er stå der, ikke? Det burde alt være vores. Patrick, tag det stille og roligt der. For det burde alt sammen være vores. Og det er okay, du har den fremme. Der har lagt sig i græsset. Ja, han lægger 2 fingerspring til venstre. Det blæser alt for meget. Den ligger dernede på græsset. 2 fingerspring, lige hvor det stiller mellem det sorte. Vi skal jo rykke på det, ellers sker der ikke noget. Angriber de? Cool nok. Så kan vi jo rykke videre over, når de er. Spar din skud, Christian. Spar din skud. Kan du nå derud? Jeg kan ikke høre dig. Var der en, der stod lige ude for 2 meter? Han var lige meget, han er på vej over nu. Hvad er de fremme ved bilen, eller hvad siger du? Ja, han var på vej over til bilen, han var jo lige så godt derovre. Nå, sorry. Du stod ikke på ham, nej? Jeg får ramme en vej igen.
Vi angriber ham lidt. Hvad? Ja. Ja. Der er en, der har sigtet herovre, så han er klar til at skyde. Der sidder stadig en i porten lidt længere op. Patrick, må jeg lige låne den der engang? Få lidt salatkage. Ja, du skal ikke løbe nu. Du har givet mig tom. Jeg ser folk løbe nedad i hallen mod jer. Jeg så bare en løbe ned mod jer, en bad guy. Og så kan du sige til Patrick, at det er fandme ikke i orden, han giver mig den sniper uden kugler i. Jeg rykker også lige 3 sekunder. Ja, her Anders. Kom her. Nej. Hvorfor helvede gider den ikke at skyde? Så. Og vi er jo døde. Kevin, gider du tage Patrick sniper med? Den er lige inde i lokalet der. Vi havde en på hjørnet.
på i hvert fald. Det gik altså godt. Og nu er det taget helt der. Det værste er, at jeg sidder lige tilbage inden. Nu bliver jeg skudt sekundet efter. Det er shit. Så er snart en sårbar, når vi angriber, ikke? Ja. Jeg må så sige, at vi var flere end dem, så Ja, det er jo fandme, det er også det skal. vi er foran af mål her. Dødmand kommer! Dødmand kommer! Dødmand kommer! Dødmand! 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 Kommer Kevin med. Dødmand kommer! Dødmand!